Juhu! Din mor vil have, du skal have det her. Hej skat. Tillykke med de 16 år. Jeg ville ønske, at jeg kunne være der sammen med dig. Men du skal vide, at jeg altid er hos dig. Jeg skriver dette brev til dig, fordi jeg allerede ved, at jeg ikke vil kunne komme til at sige det til dig, når du engang har brug for det. Ungdomsårene er nogle af de mest kaotiske, og andre gange de mest vidunderlige. Jeg ønsker det bedste for dig. Som ung tænkte jeg ikke specielt meget på andet end drenge, alkohol og fester, og måske mine venner en gang imellem. Og jeg havde ikke lyst til at se livet store spørgsmål i øjnene, og stå ansigt til ansigt med nogle af de sværeste realiteter her i verden. Du blev i en alder af 9 nødt til at se en af de sværeste af alle sandheder i øjnene. Ens forældre lever ikke for evigt. Noget, min mor altid fortalte mig som ung, det var at sætte pris på dem omkring dig. For at leve fuldt ud, så skal du værdsætte dem omkring dig. Se dem i øjnene, smil til dem, tal, grin, råb, græd. Vi har alle hjerter, der banker, og vi har alle sammen følelser. Det er lidt ud af de følelser. Spred lidt kærlighed og få lidt igen. Når vi nu er i gang, så husk nu også dig selv. Elsk dig selv og accepter dig selv præcis som du er. Anerkend, at det er sådan her, du nu engang er, og lav aldrig om på dig selv. Ikke for venner, og ikke for drenge, og ikke for popularitet. Du er dig. Den næste ting, jeg har at sige, er en af de hårde sandheder, jeg snakkede om tidligere. Verden handler ikke om dig, men du har en plads i den. Som ung og som barn, og jeg vil egentlig også som voksen, kan man godt komme til at tænke, at alting handler om en selv. Og åh, det er så synd for en. Men skat, husk, at det handler ikke om mig. Det handler om os. Du skal finde ud af, hvor henne i os du hører til, og hvor din plads er. Og hvor du kan indgå i noget, der er større end dig selv. Hvad end du føler er nyttigt for dig at lave, kan kun være rigtigt. Kærlighed. Det er, som du måske har gættet, det næste, jeg vil tale om. Jeg ved ikke, hvor langt du er med alt det her, de kalder kærlighed. Og uanset om du har en kæreste eller er mutters alene, så husk, at dit hjerte ikke er lavet af sten. Du skal passe på det. Det kan kun holde til så meget. Kærlighed er en fantastisk ting at føle, og det er som, ja, så kliché, som det lyder. Som sommerfugle, der blafrer i maven, når du ser ham, den søde. Når dit hoved bliver fyldt med tanker om ham, så ved du, at der er noget der. Det er alt sammen fantastisk og dejligt, og nyd det endelig, mens det varer. Svæl i det, smag på det, føl det, men bliv ikke væk i det. Her til sidst vil jeg bare sige, husk nu at blive i nuet, og værdsæt hvert øjeblik. Det er så nemt at blive slæbt med i fremtidsplaner og dagdrømninger, unødvendige bekymringer om det næste, der skal ske. Der er så mange krav, så mange planer og skemaer og forventninger og opfordringer for fremtiden, at man ofte glemmer at være lige der, her, i nutiden. Nu siger jeg ikke, at du skal sætte dig ned og meditere, men jeg synes, du skal tænke en ekstra gang over, hvad det er, du fylder dit hoved med. For der er så meget fantastisk lige foran næsen på dig.
som jeg synes, at du hellere skal fokusere på en unødvendig adgangskrav og karakterer. Mærk luften og bølgerne ved havet. Duft skoven efter, at det har regnet. Se solnedgangen ved horisonten og føl det lige der. Du har klaret dig selv hertil. Ellers vil du ikke læse det her brev nu. Og du kan klare dig selv. Det ved jeg. Jeg elsker dig, skat. Mor.